Ja, selvom at det er pokkers koldt her i værkstedet i dag, så har jeg fået lavet en del mere på fuld hus her, fordi at nu er den kommet op i højden, og det sidste vindue er lavet færdigt, og eftersom den kommer op i højden, så er det jo så sige, at foden er lavet færdigt, men det er ikke sådan lige lysten, der har drevet værket i dag, fordi det er godt nok koldt at gå herude, fordi at jeg har så ikke noget varme på lige nu, og så har jeg min obligatoriske kop kaffe med, fordi så skal man ligesom have lidt til bare lige at holde varmen, sådan lige, at det går. Og det har faktisk gået rigtig godt, og det bliver rigtig fint. Nu kan jeg lige prøve at tage kameraet og gøre ligesom jeg har gjort de sidste mange gange lige, og vise det sådan lidt tættere på. Jeg snakkede om sidste gang, jeg ville prøve at lave foden, så den passede ind i sammenhængen. Og her den her gang, der havde jeg så taget et bræt, og så sat nogle lister med på. Og så lavet sådan nogle, og det vil man se hernede, sådan nogle lidt tyndere lister, end jeg plejer at gøre til at lave de der skråstiver, som sidder hernede. Også fordi, at jeg synes, at det passer meget fint med at have sådan en liste her på, og det også er lidt tyndere, end det plejer at være, fordi at så spiller det lidt mere sammen med det, der sidder deroppe i gavlen der. Og det der med der gavle, det er blevet helt vildt godt tilfreds med. Den der kvist der, den synes stadig, den griner mig lidt op i hovedet, men jeg tror, det bliver rigtig godt, når at den bliver malet. Det er så også det, man kan sige, det er jo det næste, jeg går ud på, det er, at hele skidtet, det skal males. Og det kommer så til at... det kan vi lige prøve at se. Det glemte jeg hele. Det kan vi så prøve at se, fordi kommer så til at tage et langt stykke tid, fordi i hvert fald meget længere, end det plejer at gøre, fordi at nu er det jo sådan, at alle de her små lister, som sidder ved vinduerne her, de der, som jeg snakker om før, 7 lister, som et vindue består af, de skal så males sort alle sammen. Og resten skal så males hvid, men så er jeg så kom på den idé, at jeg skiller noget, det er sådan, at de lister, der sidder her, at de skal også males sort, og sådan at bunden hernede, og bunden herinde, og selve stolpen her, og også foden, den her del af foden, det skal være hvid, men så alle skråstiverne, og så dem, der sidder her, de skal være sort, ligesom vinduerne. Og det tror jeg på, det kommer til at blive rigtig, rigtig fint. Men det gør jeg så også, at det kommer til at tage en del omgang og få malet det, når det skal være to forskellige farver på den der måde der. Og også fordi, at jeg skal faktisk næsten have det hele skilt af igen, fordi at de lister, som sidder herovre på siden her, dem bliver jeg nødt til at tage af, for at jeg kan få taget pillet af, så jeg kan få maling ind bagved og sådan noget. Det her stykke her i kvisten her, det skal så også pilles af. Og eftersom dem her, de skal være sort, så skal det også pilles af. Så det hele, det skal næsten skilles ad og hænges op på kroge og alt muligt for at blive malet, så det er lige før, at den bliver fuldstændig splittet der igen, inden den skal males, men det er så også fint nok, kan man sige, fordi så er det også nemmere at komme til at puste det hele lidt mere, sådan at det kommer til at se lidt pænere ud. Og jeg mangler så også lige nogle skruer og sådan lidt, som skal sættes i stadigvæk, og også en anden ting, som gør den her lidt, som de første laver, det er, at den er lavet, så den ikke kan skille sig. Det er heller så en af de ting, som jeg går på det sidste, jeg har lavet. Jeg har lavet, så man kunne pille toppen af, men det gør jeg så ikke med den her, fordi den har de der skråstiver indenunder, ligesom for også at holde det mere, hele mere stabilt, fordi at stolpen her nede under, den er lavet af noget lidt tyndere materiale, end de andre, jeg har lavet. Det er så derfor, jeg har sat de skråstiver indenunder, for ligesom at holde det hele lidt mere stabilt. Og det er pokker svært at lave det, så man lige 1, 2, 3 hurtigt lige kan samle det på en sjov måde. Så den fylder lidt mere, og den er så også kommet lidt op i højden i forhold til i hvert fald den sidste, jeg lavede, fordi den her, den er 130 cm høj. Det er så ikke en af de største, jeg lavede dem. De allerførste, jeg lavede, de er jo så højere endnu. Men det er blevet rigtig godt. Men det kan så også godt være, at det her, det er den allersidste, jeg laver. Mest fordi, at der ikke er specielt meget tid lige nu til at gå og rode her i værkstedet. Og også fordi, at jeg synes, at nu er det ikke sådan helt vildt sjovt mere at gå og rode med de her fuglehus, fordi selvfølgelig kan man godt lave nogle meget hurtigt, så man, jeg synes nu, at nu er det værd sådan, at jeg godt vil gøre lidt mere ud af det. Og så kan man sige, altså den her idé, synes jeg i hvert fald selv, og det tror jeg også, der er mange andre, der gør, det er den pæneste, jeg nogensinde har lavet. Og det er måske også en god idé at bruge den til at så slutte af med.
Men om jeg laver nogle andre sjove ting og sager med små huse og sådan noget der, det kan nemt ske. Men det kommer i hvert fald til at tage et stykke tid, fordi at lige nu der er andre ting, der er vigtige. Der er en masse ting, som jeg skal have lavet, som ikke kan vente mere. Så det her bliver nok den sidste, og det var filmen for i dag.